Og så siger vi take 2. Værsgo. Hvad så smiske? Er du våd, eller hvad? Bare så du ved det, så koster jeg 50 kroner. En træller? En halv træller. Hallo? Hvad så, bror, mand? Har du noget træller? Det skal du sgu da ikke blande dig i. Det ligner lidt, du er gang med at tage hende der, jeg skal have løjse med. Jeg tror nok lige, du skal træde det siden, og så skal jeg lige vise dig, hvordan det ældrebord gør. Hvad så, dame? Er det nogle nye sko, eller må jeg knippe dig i røven? Knip mig i røven. Det koster 40 kroner. 40 kroner? 40 kroner. For mig koster det 50. Ja, for satan. Jeg skulle godt knippe i røven 40 kroner. Det kunne jeg også, men det var mig, så dims først, du. Hvad sagde den? Jeg sagde det mig, så dims først, du. Skal du skubbe? Ja, jeg fandme, om jeg skal. Fandme, jeg skal så. Hvorfor? Satsebrødre. Ja, så for satan, mand. Kom nu. For helvede. Bare for til mig, døs, mand. Var det noget med så, at du lige skulle ned? 40 kroner. Du har det med den her økonomi og alt sådan noget. Jeg har ikke råd til en dueborg. Vi kan sige 30. Og det er... Ja. Og jeg kan smage den. Hvad smager den af? Hvad smager du ikke? Hvad for helvede? Jeg skider også i bukser. Brødre, kom nu. Storebror. Sådan plejer vi ikke at gøre i familien, ikke? Kom nu, ikke? Klassik storebror. Storebror er den bedste. Ja, du viser storebror, at jeg var dansk.